Så er årets herrefrokost 2019 skudt i gang. Traditionen med en ringriderfrokost er startet helt tilbage i 1897, men deltagerne er gået fra ca. 100 til nu næsten 2.000 mand. Det specielle ved herrefrokosten i Sønderborg er jo, at den er meget traditionsbundet. Det foregår jo stort set det samme hver eneste år. Og sådan skal det være, for det er det, der får sønderjyder til at vende hjem på denne dag. Jamen altså, højdepunktet for mig, det er at komme herned og endnu en gang opleve fællesskabet hernede, sammenholdet, festen. Og bravene. Bravene, ja. Stemningen, det er uovertrukken simpelthen. Det skal prøves. Men herrefrokosten tiltrækker også folk langvejs fra. Blandt andet restauratørerne fra Dyrehavsparken, som igen i år har fyldt en bus. Tænk dig ind i det telt der, det er ikke noget, man oplever til hverdag. Det er en guldgrube at prøve det her. En ringridning uden heste, det er som en fætter kusinefest i Åbenrå. Det er nok stort set det nærmeste, man kan komme på en nærdødsoplevelse. Med Leif Majbom som veloplagt konferencier er gæsterne sikret et væld af sjove vitser gennem hele frokosten. Det er nok det konferencierjob, hvor jeg er frækkest, hvis jeg må sige det på den måde. Altså både i bemærkninger til de forskellige personer, der er til stede, og også i, skal vi sige, lødigheden af de vittigheder, jeg serverer indimellem. Fordi det er jo kun herrer, og der er en fri tone, så der er jeg nok lidt frækkere. Ringriderfesten har sit eget husorkester, som består af konservatoriet uddannede musikere fra hele landet. Så vi er 15 musikere fra hele landet, fortidsvis her fra Sønderjylland, men også fra København, Odense, Aarhus. Og det er en tradition, vi har gjort i mange, mange år. Jeg gør det i år for 24. gang. Hvorfor gør man det? Jo, fordi man kan jo godt lide traditioner, man kan godt lide Sønderland, den her ringede kultur. Det er helt fantastisk. Vi spiller en masse god musik. Et af højdepunkterne er talerne. Talerne skal være morsomme og gerne tilsat lokalt og gemytligt drilleri. Borgmester Erik Lauritsen er fast taler. At skrive en tale til den her frokost, det er nok den sværeste opgave i løbet af et år. Der sætter 2.000 mennesker, som giver kontant afregning, så det skal gerne lykkes nogenlunde. Og derfor er det en svær en, så der går lige et par nætter med at få skrevet den, ja. Også for årets gæstetaler Christian Jensen har det været en svær og lidt uvant opgave at skrive talen til herrefrokosten. Det har været en tale, som jeg har brugt rigtig meget tid på at få formuleret, gjort personligt. Også at kunne tage noget aktuelt, altså kunne tage fat i det, som borgmesteren sagde, og returnere nogle af hans, i gåsøjne, komplimenter den modsatte vej. Så det er en tale, jeg i hvert fald har brugt rigtig meget tid på. Men missionen lykkedes. Christian Jensen høstede dagens største bifald for sin indsats. Der kræves masser af mad til en herrefrokost, og restauratør Allan Jylov leverer maden fra 15. år i træk, også selvom han nu er flyttet fra Sønderborg. Så sådan en herre, han indtager ca. 1,4 kg mad, så kan man have gange det med 2.000, og det er store mængder, vi taler om. Vi starter med at gøre det hele klar lørdag. Og så startede vi så klokken 3 i morges med at få det hele portioneret op og få det varmet maden. Altså jeg har 130 serveringsfolk. Jeg har 10, som løber med øl og opvasker og diverse andre ting og sager. Og 14 kokke. Så vi er omkring 160 mand. Sammen med talerne er det helt store højdepunkt, når 5 orkestre vandrer ind i teltet for sammen at give nogle festlige numre. Og vi vil meget passende afslutte denne smagsprøve på herrefrokosten med Highland Cathedral.
august vil vi sende en mere fyldig reportage fra herrefrokosten. Her kan du blandt andet høre alle talerne, uddrag af musikken med meget, meget mere.